Jeg har oplevd at nogle debattanter hævder, at hvis en ikke klart henviser til konkrete udtalelser eller konkrete tekster, når det gælder overdrivelse, henholdsvis bortforklaring af integreringsproblemer, så er ens udtalelser værdiløse. De samme personer er enige i, at det faktisk har skjedd en betydelig polarisering i det sidste 10 år, og at denne polarisering i væsentlig grad har bestået i stærke overdrivelser af problemer, ikke mindst fra FRP's side, med dit og stærke afvisning af disse overdrivelser fra blandt andet venstresiden. Og i denne processen har det åbenbart været liten vilje til at diskutere konkrete integreringsproblemer. Hovedanliggende har været at mistænkeliggøre motpartens motiver. Resultatet er blevet en form for skyttegravsdebat, der angreb på modstanders motiver er blevet vigtigere end at diskutere de reelle integreringsproblemerne. Og vi ser jo det samme, de samme tendenser i debatten på Dagsavisens debattforum Nye Meninger. Det danner sig to lejre, som hver især er optaget af at rendyrke sine standpunkter og placere alle som opfattes som modstandere i de andre båsene. Jeg mener at det har mening at snakke om et samfundsøkonomisk, social og kulturelle bærekraft i samband med indvandring. Og at det er nødvendig med en begrænset indvandring, som nå synes at være iværksat, og en målrettet integreringspolitik, ikke mindst når det gælder ghettodannelser og parallell kulturutvikling. Jeg mener imidlertid slet ikke at situationen per i dag ikke er godt håndterbar, men at den kan blive det uden fornuftige tiltag.